Ja, velkommen til anden scene. Ja. Yeah. Jeg vil gerne præsentere min lillebror, fordi at han har haft stor indflydelse på mit liv. Her er han. Hej, jeg er computerlærer til lillebror. Ja, prøv at fortælle lidt om dig selv, Ole. Okay, computerlærer til. Ja, jeg er Ole. Jeg er klog. Jeg går i skole. Ja, du er også lidt tyk, ikke? Ja, jeg er meget Mobber de dig? Ja. Ja, det... Jeg får alt maden altid. De har også mobbet mig en lille smule. Men det går over. Det vender man sig til. Man skal bare spise rigeligt. Og så lære en hel masse om computer. Ikke? Det er derfor, at jeg har lært ham rigtig meget. Alt, hvad jeg kan. Du kan alt, hvad jeg kan næsten, ikke? Ja, undtagen hvis du kan holde dig i luft på computerlærer. Ja, men det er jo også noget specielt, jeg har lært. Ja, men jeg tror, vi siger tak for i dag, og venter til der kommer en ny video ud om mit liv. Og så kan det være, at mine forældre kommer ud og sådan noget. Men dem er jeg ikke så glad for at sætte ud, fordi de er lidt større end os. De kan næsten ikke være på skærmen. Men tak for i dag, du. Farvel.